Udefra, ikke, så vil jeg nok sige, at det ligner bare et gammelt, klamt kælderrum, ikke? Men når man først kommer ind ad den der dør, så kan man godt se, at det hele forvandler sig til noget helt andet end bare et klamt kælderrum. Det forvandler sig til et sted, man kan sidde i, et sted, man kan være. Ikke man skal tænke, at der er edderkopsspindere her og rotter og alt det der. Der er PlayStation, sofa, tv, computerrum, køkken, vi kan sidde og lave mad, spille kort, spille spil og sådan noget. Jeg hedder Pernille, jeg arbejder i Klokkegårdens Fritidscenter, som er en fritidsklub for børn og unge i alderen 10-18 år. Der går sådan en historie i sådan i folkemunde om, at det her er en gammel cykelkælder. Og den hænger vi sådan, holder vi lidt fast i, fordi det kan være et godt argument for måske at få nogle bedre rammer for klubben. Og det er jo en gammel klub, den går helt tilbage til midten af 40'erne, hvor den her boligblok blev bygget, og hvor man fik øjnene op for, at det var nødvendigt at have et sted for de unge, hvor de kunne lave en anden type aktiviteter end bare at rende rundt på gaden og lave baggårdskrige. Der er mange løse fugle, som sådan driver lidt rundt, og der kan også godt blive en tendens til, at der kan opstå nogle problemer, når de går for meget rundt og ikke helt kan finde ud af at indrette sig der, hvor de er. Vi laver mange forskellige ting. Spille computer, lave lidt brydning. Du ved, drengting. Fodbold. Sådan slås med hinanden, bare for sjov. Så bliver der brydet. Så bliver der brydet, som jeg sagde. Kommer der også piger hernede? Der kommer kun 3 stykker. De har bare ikke været her så meget. De synes, det er kedeligt. Fordi de ikke forstår drenghumor. Og så nogle gange, så taler vi ned til pigerne og sådan noget, ikke? Altså ikke til de 3 piger, men altså bare i alle piger i realiteten, ikke? Og så får det lidt dårligt med at høre sådan ting. Så vi passer lidt på. Jeg hedder Ejhan, jeg er klubleder og har også arbejdet hernede siden 87. Altså selvom det er 25 år, så glæder jeg mig hver eneste dag til at komme på arbejde, fordi det er så spændende, og det man gør, det kan man se, at det rykker noget. Jeg hedder Kevin Andersen, og jeg kommer fra Københavns Nordvestkvarter. Men jeg har boet her hele mit liv. Hvordan var det at vokse op her? Det var dejligt, men også hårdt. Hvorfor? Meget kriminalitet. Alle mine kammerater, de er næsten kriminelle her, alle sammen. Eller også er de blevet det i hvert fald. Mange af dem er i fængsel, og mange af dem render rundt og laver en masse lort. Jeg har for det meste hængt ude på gaden sammen med mine kammerater. Tog vi på netcafé, spillede computer, tog ud og spillede fodbold, kørte go-kart, hvad man nu ellers laver. Du smiler? Ja. Hvorfor? Jamen, så har man vel også lavet lidt drengestreg en gang, men det kan jeg ikke uddybe. Men nu er du hernede? Ja. Jeg arbejder hernede i Cook og over på Ringertoften i fritidshjem. Og du er selv gået her? Ja. Faktisk, jeg tror, jeg har gået her 5-6 år. Hvad synes du, hvad er det, du kan bidrage med nu? Jamen, jeg har selv været ude en masse ballade, og sådan som jeg ser på det, har jeg fået en masse erfaring ud af det. Ikke kun dårlige ting. Så nu vil jeg ligesom prøve at give det videre og få de unge til at lade være med at lave det samme lort, som jeg har lavet. Fordi det kommer man ingen vej med. Og ja, man smadrer sit liv. Jeg har en rigtig uren straffeattest, men jeg har ejeren, han har så taget mig ind til sig, og så har han sagt, du kan godt få et arbejde her, fordi vi kender dig, og du har altid været god mod os. Det har jeg været rigtig glad for, at der er nogen, der vil tage imod mig i hvert fald. Og det har ikke været nemt at finde et arbejde, og ikke nemt at finde lærepladser, lige så snart de spørger om straffeattest. Det er sådan, nede i klubben, der kan man sådan sige alt til personalet. Jeg føler, at personalet det er sådan meget, meget sådan holder, hvad de lever, og ja, det er sådan meget trygt. Jeg synes, det er et hyggeligt sted. Et sted, man kan samle sig med vennerne, så man ikke er ude på gaden og ruder sig ud i alt muligt lort og sådan noget. Og så der, kan man også sige, det er et samlepunkt. Fordi der er mange, der mødes hernede, i stedet for at mødes ude på gaden. Det er bare sådan en kærlighed nede i klubben, der er der, som der fylder en ud. Jeg ved ikke, hvordan man skal beskrive det, men det er der bare. Klubben er der bare, som den er der.